Jamen, goddag. Jeg vil godt prøve at fortælle lidt om, hvordan vi regner en U-værdi. Og jeg har lavet sådan en lille diashow, som jeg vil prøve at køre igennem. Så kan vi prøve at se, om der er nogen, der får noget ud af det. Det handler om U-værdier. Og en U-værdi, det er noget, der siger noget om det varmetab, der løber igennem en konstruktion. Og nu prøver jeg at tage udgangspunkt i en ganske almindelig murstensvæg her med lidt isolering imellem, og så en bagmur af gasbeton. Det, der er vigtigt, når man skal regne en U-værdi, det er at kende dimensionerne på de forskellige bygningsdele. Og her der kan vi se oppe i toppen af vores bagmur består 100 mm gasbeton, så har vi 120 mm isolering, og 108 mm fylder en mursten. For at komme frem til U-værdien, så er der nogle værdier, vi skal være bekendt med. Og her først for, der ser vi noget, vi kalder lambda-værdi. Det er en værdi, der fortæller noget om varmeledningsevnen igennem forskellige materialer. Vi kan prøve at starte med den første lambda-værdi for bagmuren. Der har jeg været inde og snyde lidt og finde ud af, at vi har en værdi for den på 0,14. De her 0,14 i lambda-værdi, det er sådan, at lambda-værdier de er regnet ud for en hel kubikmeter, det vil sige en hel meter på den ene og den anden led. Men vi har jo vores mur heroppe i i millimeter, så det skal vi lave om til meter. Og det gør vi ved at sætte et 0 foran, så vi kan se vores R-værdi herovre. Så vi får noget, der hedder 0,100 divideret med vores lambda-værdi. Og det giver en R-værdi, eller sagt på en anden måde, en isolans. Det vil sige, at når vi ved, at vores lambda-værdi den stammer fra en hel meter, men vi kun skal bruge 10 cm eller 100 mm, så sætter vi de tal op i forhold til hinanden for at få vores isolans af det pågældende materiale. Det samme, det vil vi gøre ud for isoleringen, eller mineralulden. Og der kan man jo godt bide mærke i, at det tal det er væsentligt lavere. Og det er sådan, at jo lavere en lambda-værdi vi har, jo bedre isolerende materiale har vi, fordi varmeledningsevnen er dårligere. Det vil sige, en jernstang for eksempel, der løber varmen hurtigt igennem, så den har jo en meget høj lambda-værdi i forhold til. Vi gør det samme her. Vi tager udgangspunkt i dimensionen, laver dimensionen om til meter, og så dividerer det med lambda-værdien og får vores isolans. Det samme gør vi med skalmuren. Vi har en lambda-værdi igen. Vi har en tykkelse. Vi dividerer de to tal med hinanden og får en isolans. Og bemærk nede i bunden af tegningen på konstruktionen herovre, der er de forskellige isolanser nu sat ud for hver bygningsdel. Så på den måde er de delt op, fordi de ikke er ens isolerende. Vi har noget, vi kalder for en indvendig overgangsisolans og en udvendig overgangsisolans. Hvis man skal forklare lidt om det, så er det, at den der helt stillestående luft, der er så tæt på væggen som overhovedet muligt, den har altså også en R-værdi. Man kan sammenligne det lidt med, hvis man tager et åløb for eksempel. Der inde på midten, der vil være meget strøm i åen, vandet løber hurtigt igennem. Ude i siderne, der løber det knap så hurtigt. Der er ligesom noget, der sådan holder lidt på det. Det er sådan lidt en snert af det. I hvert fald er det meget stillestående luft, meget, meget tæt inde på overfladen. Det vi gør nu, det er, at vi lægger summen af alle vores isolanser sammen. Den kommer ind her og giver os et tal på 4,304. Alt det her, det er jo regnet ud for enkelte meter, kan man sige. For at finde ud af, hvad det gør for en hel meter, så bliver vi nødt til at dividere med udgangspunktet for at finde vores U-værdi. Og udgangspunktet, det er jo, at lambda-værdierne stammer fra en hel meter, så vi er nødt til at dividere alle vores R-værdier her, vores R-værdi med den ene meter. Og når vi har gjort det, så får vi det resterende, der er tilbage, og det er så vores U-værdi. Vores U-værdi her lander på 0,23, og går man ind i bygningsreglementet 2010, som PT er gældende, vil man opdage, at mindsteværdien den er 0,30. Så vi har altså en U-værdi, der er mindre end 0,30, hvilket betyder, at der farer mindre energi ud igennem konstruktionen, og det er godt. Så vi er home safe med vores U-værdi på den her konstruktion.